hilsen velkommen til denne her video. Nu er børnene ude i regnvejr, og de har spist aftensmad. Vi har fået kyllinglov, og nu skal jeg ud og se, hvad de laver herude i regnvejret. Det regner jo! Går du ind, Malle? Det gør jeg også. Ej, I kan da ikke bare gå og forholde? Nå. Hold nu, må jeg ikke prøve at gøre den? Jo. Åh, nu tror jeg altså også, at vi skal gå ind. Det regner lidt for meget. Kom, Holly, du skal ikke blive helt våd, for du skal hjem lige om lidt, skat. Åh, det skal jeg nok sige, det ikke skal. Man skal ikke grine. Nå, skat. Men tror du ikke, det var fordi, de troede, at det var sjovt, du gjorde det måske? Så var det slet ikke sjovt. Malle og Fia, I må helst ikke grine, når Holly falder ud på trampolinen, hvad? At hoppe hinanden, det har hun selv sagt. Ja, nå. Og Holly grinede altså også mig. Nå, okay, men helst ikke grine nogle gange, for nogen kan godt blive ked af det, ikke? Også især, hvis det gør lidt ondt. Ikke? Og så siger hvorfor grinede du så af mig? Ja, jeg vil bare lige sige det, fordi Holly har bare synes, det gjorde lidt ondt, ikke? Jamen, hvornår skal jeg hjem? Du kan lige tage jakken og skoene af, så kan du lige lege kvarter, skat, ikke? Klokken er lidt over 7. Det der kvarter udenfor. Fordi det regner for meget, skat. Det regner altså også for meget, som jeg var ude før. Alt for meget regnvejr, ikke? Kunne I ikke kaste den der yndlingsbold, du har til hunden? Den der lille gennemsigtige bold. Skal jeg tage din jakke, Holly? Ja, vi lægger den bare, ikke? Kunne I ikke lege med Holly? Og hundene? Det er Sofias, nej, det er Amalies fødselsdagsgaver. Og I må godt tage en slikpind hver for gaverne, Malle. Fordi jeg kan bare købe nogle flere slikpind, hvis jeg også giver Holly. Det er min. Jeg køber nogle flere slikpind. I må godt tage en alle tre. Ja. Og nu spiser du lige slikpinden først. Og så sætter den tilbage. Nu har de andre lige taget slikpind, skat. Kunne I ikke alle sammen spise slikpinden først? Jeg vil bare gerne is. Så tage en is. Så må de andre tage en is bagefter. Nå, jeg har da ikke spist helt op af jeres kylling. Jo, låret har I spist. Hvad? Nå. Skal de også have en lille smule kylling? Ja, det tror jeg, de skal. Nå. Jeg tager lige min pinde ned om munden, på grund af, at hvad siger du, skal? På grund af, at jeg skulle sige hej til en, så tager jeg min sikke pinde ned om munden, på grund af, så er jeg ja. Kan du lige se min Rivière Maison-skuffe på gulvet, skat? Den skal lige lukke. Vil du lige lukke min kommode ordentligt, skat? Nej, nej, med begge hænder, skat. Husk lige at lukke den, Malle, når du tager den sko, ikke? Det er jo min Rivière Maison-kommode. Skal vi gå ind og sige hej til Søren? Fia, hvorfor sidder du herinde? Og de andre inde på der. Kig lige på mor. Hvorfor sidder du ikke hos de andre? Nå, men kunne du ikke have den lavet inde hos dig selv? Nå, har du lavet kylling til dem? Jeg har lavet kylling, ja. Nå. Nej. Værsgo. Nå, hvor sødt. Så får de også en lille smule kylling. Jeg laver lidt ekstra. Ja. En lille smule til det. De er også rigtig gode til sådan at sitte, ikke? Jo. Det er meget sødt. Får jeg lille kylling, hva'? Ja, det er mos. Det er mos. Nu er klokken snart været 19.30, så nu er det tid til, at Holly skal hjem til Nadia. Ja. Ikke? Er du ved at være klar, Holly? Vi har forklaret dem, at de kan ikke sove sammen før det weekend. Der skal være forskel på hverdag og weekend, ikke? Jo. Er du snart klar? Jeg har også lagt Hollys tøj frem derovre. Ja, det er godt. Så det er sødt, du lige vil køre Holly hjem, ikke? Skal mamma hjælpe dig med at få tøj på, Holly? Eller kan du selv lige tage skoene, så kan jeg holde din slikpind imens? Skal du have en is, når du har taget tøj på, og så kan du få en is med hjem? Ja.
skal vi holde den imens? Har du noget andet med? Kan. Nå, okay. Hun vil ikke have den smidt ud, så. Nå, har du krammet, Holly? Ja, så kan I lege igen i morgen, ikke? Jeg tror også, din mor har savnet dig nu, Holly, ikke? Klokken er snart 19.30. Den er 19:30 om aftenen. Hvad er det? Nej, ikke kun når det er weekend, kan I sove sammen. Ej, nej, jeg har ispapir. Hey, vi prøver. Du har ispapir på dit arme. Vi prøver, der skal være forskel på hverdag og weekend, ikke? Du har det ikke klister på din arme. Nej, nej, ikke smide på hovedet. Vi har en skraldespand til at samle, ikke? Det er skraldespand. Pas lige på kældertramskat, der er lidt langt ned, hvis vi rører ned, ikke? Sofia, kommer du lige og krammer Holly? Nå, har du fået den bamse, Amalie? Ved du, hvad den hedder, den store bamse? Hvad tror du, den store bamse hedder? Hello Kitty. Den hedder Hello Kitty. Det er Melody. Ja, men det er Hello Kitty, ikke? Det var den, du var helt vild med, da du var en lille pige. Hello Kitty, det er katten. Nå, Melody. Ej, du må da ikke drille mormor ned i kældertrappen, sådan noget. Jeg vil gerne tage en Oreo-is. Hold lige den her. Okay. Jeg ved ikke engang, om vi har en Oreo-is. Har vi det? Nå. Thomas, det tager tid at komme ud af døren. Ja, hej. Nå, morfar sætter sig ud og venter. Kan du ud og vente? Morfar skal være en tålmodig mand, ikke? Nå, Holly. Har du fundet en is? Ja. Så kom, skat, så lad mor. Lad mormor tage og pakke den op. Skal ikke pakke den op, skat? Og hvad laver du, Malse? Skulle du lige have noget at drikke? Nå, Holly, så skal jeg også lige holde din is, mens du tager jakken på. Var det sådan en is, du gerne vil have? Nej, jeg vil have en kakao. Er der kun dem her tilbage? Nå, du er også ved at være træt, skat. Jeg vil bare gerne have en kakao. Om vi har kun det her, skat, ikke? Jamen, det var jo bare sådan en kakao. Så bare sådan en i kakao? Ja. Og har hun taget den sidste, så? Det tror jeg. Havde du kigget godt nok efter? Nej. Malle, vil du ikke lige se, om vi har en i kakao? Holly vil allerhelst have en kakao, morfar han venter. Spørg lige, Holly. Det var godt. Ja, du kan tage... Åbne den i bilen. Sofia ind i stuen, hvis du skal kramme Sofia. Jeg tror, hun har fundet den rigtige. Jeg tror ikke, det var den. Der er altså ikke andre. Der er altså ikke andre. Er det en sæd? Jeg tror, det er den her. Ja, I skal jo heller ikke åbne alisene, vel? Så nu må det være den, I får, der er der, ikke? Det er det. Godt, for vi kan ikke blive ved at åbne is. Nå. Det er sødt af moster. Er det ikke, hedder du ikke moster, Malle? Jo. Moster er med, jeg hjælper dig. Det er lige det med alle de der familierelationer der. Sådan. Men hold i morfar, han venter, og din mor venter derhjemme. Har I krammet hinanden, Sofia? Åh, du er så sødt. Du kram i Malle. Jeg kan holde min ting. Jo, morfar. Hold da op, du har også mange ting, jeg må for at holde bamserne. Farvel, skat, elsker dig. Hey. Kan du have hils mor og far? Og Michelle? Jeg tror, der er Mason? Ja, skal vi lige vinke til Holly, Malle? Jeg tror lige, far har spændt Holly. Det tager tid. Så kommer så vink til Holly, nu kører vi. Hej, hej. Du er ved at tage is. Jeg har ikke fået nogen den. Nå, okay. Fordi jeg skulle først spise min strikkepinde. Okay, så skal du også have en is. Og så ikke flere is i dag. Velfald, så fanger jeg dig, og så kilder jeg dig. Jeg synes, jeg gør det fast. Ej, du er kold. Ej, Malle, stop. Stop, skat. Nå, det var heller... Sådan, man græder sig selv. Det er heller ikke, var heller ikke så længe, før I to skal i seng, hvad? Klokken er snart 20.
kan lige få lov at være op en halv times tid mere, ikke? Og så skal I jo lave lektier i morgen, inden I skal over til Holly. Ikke, Pia? I laver altid lektier om formiddagen, og så kan I lege med Holly, efter I har lavet lektier. Nej. Hvad laver du, Sofia? TikTok. Nå, kan jeg lige sige tak, fordi I så med? Ja, så kan vi. Tak, fordi I så med.